Du har også super lækkert. Smid ind et like, hvis du synes, den her video var god. Og så endelig også subscribe på min kanal, hvis du gerne vil se med i fremtiden. Det her det var i hvert fald alt for nu. Og så vil jeg gerne sige farvel.